fortæller, at David engang behagede Gud med en sjælden sang. Men musik har aldrig virkelig interesseret dig, vel? Man går som her, en kvart, en kvinde, den målede gang som ender blind, den slagende kolde sønder. Dansede ud på den tynde is, mund og hendes skønhed slog ham kul. Da hun bandt ham til et køkkenbord, hun brød hans vagt, og hun skar hans hår fra hans læber. Selvom alt gik galt.